Så er det endnu en gang blevet tid til at spille Let's Play Blood Bowl. Vi er nået til en jubilæum. Vi er nået til kamp nummer 20 med vores D-Day Warriors, som er et kaos dværghold. Og i denne gang, der har vi alle vores spillere med, så vi har to udskiftningsspillere. Så det er jo alle tiders. Vi har kun én dværg, der mangler, for så alle dværgene har Mighty Blow. Og den sidste kentaur, han fik jo også blok sidste gang. Hvor ligger vi i tabellen? Vi lå på 390 før, og nu ligger vi på 375, efter at vi fik uafgjort i sidste kamp. Men lad os se, om vi kan finde en modstander, og forhåbentlig vinde. Så fandt vi en modstander, og det var et kaoshold. Let's Pink Let's Die 6 hedder de. Jo. De starter ud med en journeyman. Let's Hvad hedder træneren? Han hedder Arune. De har 18, så vi får nogle... hvad har de? De har en minotaur. En styrke 4 beastmen. En agility 5, agility 4. Hold da. Det bliver en spændende kamp. Nu må vi se, hvordan det går. Han synes da i hvert fald ikke, at han skulle komme videre. 150 har jeg købt ind for. Og fristende at købe sådan en chainsaw. Ja, det gør jeg. Jeg køber Nobla, som er en motorsav. Smand. Goblin. Så kan jeg forhåbentlig få drønet nogle af hans farlige spillere af banen. Jeg fik jo også en anden kærestræv, der fik klaws, så nu har jeg to kærestræv, der har klaws igen. Det er dejligt. Vi spiller på min hjemmebane. Så det er Hokey Dokey. Minotauren har også klør. Ja,
det er nogle grimme kæle. Og ekstra hånd der. Og klør. Nå, lad os håbe, at vi kan starte med bolden, så vi kan få banket nogle af hans spillere ud. Det gør vi så ikke. Nej. Nå. Ja, vi bliver nok nødt til at gøre sådan der. Hvor lidt vi end vil. Og i det mindste, så fik jeg jo fanfaktoren. Bum bum. Nå, nu må vi se. Har han nogen udskiftning? Han har ikke nogen udskiftningsspillere. Jeg har tre. Fordi jeg har ham. Motorsavs. Motorsavsmanden her. Og han har tre. Han har kun tre warriors. Og det er sådan set kun ham der. Der er noget ude. Hvis hans Minotaur har også. Han er også vild. Af det der dirty play. Ja. Ham skal vi lige holde øje med. Det er også en vild en, der har 5 AG, 5 agility og strong arm og pass. Det er en super. Det er jo en super thrower, eller kaster. Ja, du er færdig, mand. Og alle hans folk må rykke et skridt frem. Så var det heldigt, at jeg rykkede to tilbage. Og den ligger jo sådan set meget godt dernede.
Jeg skal helst hen og motorsave Minotauren, hvis jeg kan komme til det. Vi har tre rerolls hver. Det ville være dejligt at kunne ødelægge den Minotaur der. Han har vel også, ja, det har han. Han har også en doktor. Så. Bliver spændende at se, om mine stakkels dværge overlever. Nej. Nå, knockouts. Ja. Det var bedre end en skade. Bedre end en skade. Styrke. Klør. Mighty blow. Nej, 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 nej. Også knockout. Puh, ja, det bliver en hård kamp. Jamen, han bliver da savet i ham der. Du løber bare derned. Og hvis det ikke rigtig noget der, kaster han allerede der. Wow. Og så potato er han. Jeg har ham der. Agility. Lock. Følger han med? Han følger med. Ja vel. Ja. Jeg tror, at jeg laver et sådan der. En, to, tre, fire, fem, seks. En, to, tre, fire. Det var ikke planen.
Jo. Nå, der blev jeg, hov, der blev jeg lige afbrudt. Det var ikke så godt. Så trækker han tiden. Skete der noget mere? Nej, det gjorde der ikke. Det var fordi, det ringede lige på min dør, så blev jeg jo nødt til at gå ud og se. Se, hvem det var. Det var en... en kedelig omgang. Ej, det var lidt ærgerligt. Det var ikke planen, at den skulle fejle der. Heldigvis så blev hans mand sendt ud. Nå. Kom så. Nå, det bliver en af de dage. Det bliver en af de dage. Der er ikke meget held ved 20 kamp. Jubilæet. Det må man sige. Det er noget rigtig skidt, faktisk.
må jo se, hvad vi kan gøre. Man kan jo være heldig. Åh, er det igen styrke? Au, der brugte han et reroll. Og stadig både Mighty Blow og Claw. Skubber han ham herned. Fagler de igen. De vil gerne have min Minotaur ud. Eller scorer han bare? Jeg tror bare, han scorer. Må han ikke? Hvor skubber han ham her? Skubber han ham herover? Han gør. Han trækker den nok mere i ørerne. Lad os bare håbe, der ikke sker noget, og han får smidt sine mænd ud. Hvad har ham der? Kan jeg ikke få lov at se. Han har kick og diving tackle. Ja, nu scorer han bare. Nå, 1-0. Nu mister jeg min motorsavsmand, men det går nok. Ah, det var da også uheldigt, at to afgørende steder, der slår jeg mig selv ud. Sådan er det. Sådan er det. Nå, men vi må jo bare komme igen. Der er ikke så meget andet at gøre. Heldigvis så er der jo masser af tid. Vi er kun på tur 3.
Nå. Ja. Mon ikke, at det kommer til at gå. Hvis jeg så også bare får slået nogle af hans spillere ud. Nu. Han har en, der er udvist. Ja, selvfølgelig får han perfect defense. Det kunne ellers have været godt at lige at få banket de der dem her ud. Men sådan skulle det ikke være. Hvad har vi der? Jeg har en dodger. Ja, det måtte han gerne. Det gør ikke noget. Det gør bestemt ikke noget. Nå, vi bliver nødt til at se her. Ja, selvfølgelig bliver han wild animal. Det skulle han jo helst ikke. Nå. Vi tager ham her og slår her. Ja, tak. Skal vi følge? Ja, det kan vi godt. Han skulle helst, han skal ned. Og han skal ud, yes, tak. Fino! Den var en vigtig spiller at få ud. Uha, den var vigtig at få ud. Der han har ikke en dytterhad i, så derfor kan jeg godt drøne herover. Så skal han bare lige samle bolden op. Ja, tak.
vi prøver med ham her. Ja, tak. Stay. Ah, tak. Det var godt. Jamen, så tror jeg, jeg bliver stående der. Det var ikke så tosset. Ham der skadet, det var vigtigt. Det var rigtig vigtigt. Og ham der stunt, det var også rigtig vigtigt. Så nu må vi se. Og skubber han ham hen. Sådan det er. Sådan det er. Han har stadig to omslag, eller to rerolls. Ej, nu er det mig, der er heldig med terningerne. Det må jeg indrømme. Og han flytter med det. Han har ham der noget som helst. Han har ikke en dyt. Og så er der to. Han skal lave to going forwards. Der er ham, der skal lave nogle heldige slag. Det lykkes der. Det lykkes der. Han går efter den forkert. Ja, han gik efter den forkerte. Ham der, han er færdig som popsanger. Ham fyrer jeg. Det bliver jeg simpelthen nødt til. Bruger han et reroll på? Det gør han. Han bruger et reroll. Det havde jeg ikke gjort. Stadig Wild Animal. Og så to der. To der. Sådan. Injured, ja tak. Det kan vi lide, det kan vi bruge. Det kan vi godt bruge. Der, han havde ikke noget som helst.
Ja, vi bliver nødt til at tage chancerne en gang imellem. Så lønner det sig. Ja, tak. Endnu en skade. Jeg hopper herover. Nå, ja, tentakel. Det kan vi ikke rigtig gøre noget ved. En enkelt koding for det. Det gør vi. Det gør vi. Sådan der. Nå, men det ser da meget godt ud. Altså, ham der, han blev jo fyret. Men ellers så har jeg allerede fire af hans ude. Og han har ikke nogen udskifter. Jeg har stadig en foruden. Det der så er, det er, ja, han har jo så Dodge. Så jeg kan jo håbe på, at han kan komme væk fra ham. Minotauren der. Men hans folk skrumper kraftigt ind. Ja, tak. Ja, tak. Det var ikke dumt. Det var bestemt ikke dumt. Og så prøver han at dodge ud der. Hvis jeg nu... Og han kan heller ikke nå hen til mig, selvom han laver to gåden for det. Sådan. Brugte han reroll lige med det samme. Og alligevel failede han, og så skulle jeg alligevel bruge... Og han tackle. Han har ikke tackle. Når han stiger level, så skal han have sidestep.
Kom så. Ew. Men det kan stadig løse sig. Kom så. Kom så, kom så, kom så. En gang til. Kom. Ja, tak. Så, ja. Det må vi prøve. Han kan jo så fik vi skærmet af, det er i hvert fald. Vi er stadigvæk tre ture. Sådan der. Hvem slog? Han har ikke noget. Uha. Det var tæt på. Hvem angriber han? Angriber han her? Han angriber der. Det var faren sgu ikke noget ud af. Eller hvad? Puha. Nej. Ej. Puha. Der mistede vi et armor point. Sådan der. Skad dig selv. Åh, stunt. Men han gav mig simpelthen lov til at løbe op og lave og være klar til et touchdown. Hvad siger han nu? A free game. Giv videre, om han giver op sig. Tak. Sådan der. Endnu en ude. Han kan
heldigvis ikke nå mig, men alligevel. Ej, det var ærgerligt. Det var ærgerligt. Men stadigvæk, det er okay. Det er okay. Hvordan der? Og han bliver stående. Det er interessant. Han fagler. Ud med ham. Dommer? Nå, dog ikke. Så. Kom så, kom så, kom så. Bliver du stående, eller bliver du lade dig skubbe? Vi har en tur nu, og så scorer vi næste gang. Uden noget diskussion. Ja, det var godt med alle dem, der røg ned der. Ja, han laver et wild hand. Nu er der chance for wild hand. Nu må vi se. Han slår min dværg ned. Jeg må bare ikke håbe, at han slår mig ihjel. Nej. Kom nu. Han trækker godt nok tiden, det gør han altså. Dommer! Ud med ham! Ud med ham! Nej! Dirty player.
scorebare. Ingen grund til at tage chancen. 1-1. Det er ikke så ringe. Og han har ikke ret mange spillere til... Ej, det skulle jeg lave om. Jeg skal lave om, så det er dværge, der selvfølgelig er cheerleader på mit kæreste dværgehold. Det er klart. Jeg skal ikke. Selvom cheerleaderne ser pæne ud, som pæneste ud som human, så skal der være dværge. Det må jeg lige lave om. Hold da op. 5 ude. 5 ud af 11. Er der kun 6 spillere tilbage, og jeg starter med bolden. Og et ekstra reroll. Man behøver ikke at håne dem, bare fordi de... Sådan der. Så nu giver ham den, så kan han jo stige level. Det er måske ikke dumt. Ja, vi greeter den. Vi greeter den. Det hjælper ikke noget. Ja, jeg tror bare, vi holder den der. Så må vi se, hvad han finder på. Ja. Gør han det? Gør han virkelig det? Han vil ikke gerne have min mand ned der. Oh, bare han ikke slår ham ihjel. Han skader ham i hvert fald. Kun et stunt. Men det betyder jo... Det var modigt. Men
det skal der også til en gang imellem. Sådan, det er knockouts. Så er han ude. Sådan. Ah, han kunne godt have haft. Givet ham en ordentlig skade. Alt andet måde. Nå, skidt. Jeg har ikke travlt. Han har jo heldigvis ikke så mange mænd at gøre godt med. Må man jo sige. Au. Det er stadig kun stunt. Puha. Jeg bliver stundende. Jeg har ham der. Jeg har med alle de der. Ja.
Vi har tid nok. Vi har masser af tid. Masser af tid. Stille og roligt. Sådan der. Ja, så spildte han et reroll på det. Det gør da ikke noget. Mine damer og herrer, det bliver værre og værre. Nu skal vi se. Ah, ja. Det gør jeg ikke noget. Det gør bestemt ingenting. Og vi bliver stående. Ah, ev. Ev og bæver. Så kan han godt. Så kan han godt flytte sig. Det er typisk, når der ikke skal blitzes. Det gør du bare. Det er jo egentlig godt. Har vi tre ture nu, 13, 4 ture nu. Ja, så er det uphill, kammerat. Ah, der var du heldig. Der var han heldig, men ikke så heldig alligevel.
Sådan. Ah, jo. Så dræber han. Nej, heller ikke. Vi greeter den. Sådan der. Den kan jo stadigvæk. Går den vej, så er det da helt umuligt. Han har stadig et reroll. Der er jeg så også. Men gør han det? Det gør han. Hvor det? 50%. 50%. Sådan der. To ture nu. Ja, nu ryger min minotaur. Ja. Mixen, miss next game. Okay, så længe det ikke er værre end det. Puha.
bliver stående der. Det kunne have været meget værre. Puha, kun misser næste kamp for min Minotaur. Men det var godt, det var dejligt, det var min 20. kamp. Ja ja. Der er nogle grønbær, der er sure der, men sådan er det. Det sker. Ja. Men det var ikke så tosset. 2-1, det kan vi lide. Ham her, ham vil vi gerne lige passe lidt på. Så er der en... Har vi en dværg, der tager ham der. Så. Det er en ond minotaur, han har der. Hvad er det der? Juggernaut? Virker wrestled, og den er ikke dårlig. Ja ja, det var vi jo klar over. Og så længe det kun er knockout, så gør det bare overhovedet ikke noget som helst. Flere af dem, tak. Ej, det er jo totalt unødvendigt. At fagle. Det er jo totalt ligegyldigt at fagle. Det er bare fordi han er sur. Og bitter. Sådan er det. Yes! Så vandt vi kampen. Det var dejligt.
2-1 til mig. Så må vi se, hvem der bliver kampen spiller. 4. Ja, det er fint. Og et fanfaktor. Yes, yes. Og det var ham, jeg skal fyre, der bliver kampen spiller. Det er typisk. Sådan er det. Nå, jamen, det var da dejligt. Jeg steg ikke nogen level. Han misser næste kamp. Det gør sådan set ikke noget. Ham her, ham skal vi lige fyre. Han er ikke noget værd. Han er kun 6 og minus 1 i agility. Så ham fyrer vi. Og så hyrer vi en ny hårdkoblin i stedet for. Sådan er det. Så gik team volume også en lille smule ned, men det gør ikke så meget. Yep. Vi skulle lave det om til dværge. Jeps. Oh, sådan der. Jamen, her er det Jakala, der siger tak for, at I så med. Og husk at abonnere på kanalen, hvis I vil følge med og se meget mere Blood Bowl fra min side, både med D-Day Warriors, men også med mit engelske hold Knights of Hell. Det foregår så på engelsk, men, og det bliver jo så mit gebrokne engelsk, så det må I jo lære at leve med.